Ja, tager du godt? Det vil jeg helst. Koldt vand, det tager ned med det samme. Det vil jeg helst. Yeah. Okay, du vil helst selv gøre det? Ja. Hvor man lige så skal du også gøre det. Det er min kraft, der også hardcore, hvis han selv vil gøre det. Vi gør den også før. Skal lige... This is klar? Brain. Se, hvor den er helt varm. Jeg skal bare lige holde den ordentligt. Jeg rammer præcis. 3. 2. 2. 1. Åh. Den var ikke så varm mere. Den var altså ikke varm. Før sagde den. Før var den. Jamen det er fordi, jeg satte den ned sådan her. Jeg satte den ned sådan... Hurtigt. Okay. Er det ligesom, siger? Ja. Er den rum kold af den der bakse? Lige ned i det der. Fordi den er pænt kold. Den har lige været i køleskabet hele dagen. Og jeg tænker mere på sådan et eller andet, man bare kan tænke i koldt vand eller sådan noget. Ja, det er også det bedste. Hvad vil du have selv, eller vil du have en anden en til at gøre det? Gå hen på spand. En spand, ikke at spande ned, ikke? Ja, du kan jo ikke få hele armen ned, jo. Nej, men jeg tager den bare højt op. Mathias, du skal sætte den på lige så snart, du får den ned. Ja, okay. Ellers så når den altså blive mega kold. Ja, nu. Klar? Ja. The brand. Jeg skal bare lige ramme præcis. Ja, nu. Åh. Var det godt, Andreas? Ja, det var sindssygt. Hold da fedt. Ej, hvor der stinker.